Hej Sara. Hej. Hvorfor vil du gerne være skolelærer? Jamen, jeg har sådan set altid vidst, at jeg gerne vil arbejde med mennesker. Det har jeg sådan set vidst lige siden 7. og 8. klasse. Og så spurgte jeg mig lidt mere på, så skulle det nok være med børn. Og så vidste jeg ikke helt, om det skulle være en pædagoguddannelse, eller det skulle være en læreruddannelse. Og jeg søgte faktisk begge to, og søgte så læreruddannelse som nummer 1, altså min første prioritet. Og så kom jeg ind, og jeg havde ikke så meget tid til at tænke over det, fordi jeg søgte direkte fra HFA, så jeg har ikke holdt nogen sabbatår eller noget. Og så blev det lærer, jeg skulle læse til. Ja. Hvad vil du gerne opnå som lærer? Men altså som lærer vil man selvfølgelig gerne opnå, at eleverne bliver så fagligt dygtige, som de nu engang kan. Men der ligger rigtig, rigtig meget i at være lærer, udover bare at skal lære dem, for mit vedkommende skal de lære dansk, fordi det er det, jeg underviser i lige nu. Men der ligger også rigtig meget af det, vi kalder dannelse i det. Vi skal danne børnene til deres videre liv. Både i uddannelsessystemet, men også, hvad er det for et samfund, de kommer ud og skal leve i, og allerede lever i. Så der er rigtig, rigtig mange opgaver som lærer. Men selvfølgelig er det faglige, der fylder, men også rigtig meget af dannelse. Og det sociale, ikke? Og selvfølgelig også det sociale. Mm. Det ligger lidt ind under dannelse. Yep. Når nu du underviser børn, er der så nogle ting, du er ekstra opmærksom på? Jamen altså, igen, så er der rigtig, rigtig mange ting, man skal være opmærksom på som lærer. Men jeg arbejder rigtig, rigtig meget med at være tydelig over for børn, især dem, der er i indskoling eller mellemtrinnet. Struktur er også et keyword for mig. Det her med at være meget struktureret som lærer. Sørge for, at børnene er klar over, at det er det her, jeg skal lære, og hvorfor skal jeg lære det. Så hele den her synlige læring, som vi kalder det, det er jeg rigtig, rigtig opmærksom på i øjeblikket. Og så er der også det, at elever er rigtig, rigtig forskellige. Vi er alle sammen forskellige, men i en klasse vil der sidde rigtig mange forskellige elever, der har brug for at lære på forskellige måder. Så man bliver også nødt til at lave det, der hedder differentieret undervisning. Det vil sige, at man laver noget undervisning, hvor alle elever kan være med, og ikke bare nogle af eleverne. Så det er i hvert fald nogle rigtig vigtige ting at have med. Kunne du godt finde på at sende en elev op til rektor? Altså, det er jo sådan, at det her med rektor, det er lidt uddødt. Og det er det fordi, at den måde, man leder på nu, altså de ledere, der er rundt omkring på skolerne, de sidder ikke fast inde på deres pind mere, som de gjorde før i tiden. Så faktisk, det sted, hvor jeg arbejder i, men der er der faktisk kun en leder, eller det vi kalder en rektor, 2 gange om ugen fra 8 til 4, der sidder inde på et kontor. Så det der med at sende eleverne op til rektor, som man gjorde lidt for nogle år siden, og det gør man faktisk ikke så meget mere. Men hvis der var en, så vil jeg da godt kunne finde på det. Men hvis vi som lærer oplever nogle problemer med nogle elever, så er det jo også vores leder, vi går til, eller rektoren, vi går til. Så jo, det kunne jeg godt, hvis det altså var muligt. Ja. Hvad synes du, den perfekte lærer skal have styr på i en klasse? Den perfekte lærer? Altså, jeg synes, det er rigtig vigtigt som lærer, ligesom vi forventer af eleverne, at eleverne skal være forberedte, de skal lave deres ting, de skal have styr på deres ting. Det skal vi sørge os som lærere. Vi skal møde til tiden, vi skal have styr på, hvad det er, eleverne skal lave. Også i en travl hverdag, hvor at vi brokker os lidt over til tider, vi ikke har forberedelse nok osv. Vi skal have styr på vores ting. Så skal man som lærer også kunne gå ned i børneperspektiv. Man skal kunne forstå eleverne og takle dem på det niveau, de nu er på. Det nytter ikke noget, man i indskolingsklasserne bruger en masse fremmedord, når man snakker til dem, for det forstår de ikke. Og det samme i udskolingen, der må man godt bruge, hvis man lige kan på slangord en gang imellem. Det har en god indvirkning på eleverne. Det har det bestemt. Ja. Jamen, tak for det. Det var det mindste.